Nej, 2022 bød på en frygtelig stigning i brændstofpriser, så vi tog ikke de helt vilde store ture. En tur til Øresund til at starte med, dejlig solnedgang. Og så har vi overnattet et par gange på Klimatorium i Lemvig. Lækkert sted, og de har plads til autocamper. Og der er gode toiletfaciliteter også. Isene ved Humlum Camping, de er i en klasse for sig. Dem skulle I tage og prøve. Når nu man insisterer på at parkere ude i naturen, så kan det være, at man får uventede gæster. Gjelløje ved Lemvig, det er et sted, vi godt kan lide at komme, også uden for sæsonen, hvor det er, der kan man godt finde plads overnat. Fuld sæson, der skal man lade være med det. Men det er et skønt sted, det er uberørt natur, og du får nogle fantastiske solnedgange derude. Efter at have set solnedgangen, så flyttede jeg lige bilen, så vi fik morgensolen og solcellerne. Det kunne de godt lide. Formiddagskaffen, den blev indtaget med udsigt ind over Lemvig. Lækkert solskinsvejr, næsten ingen vind og masser af folk på vandet. Og ellers så en tur rundt i området, Hygum Bakker. En meget højt udsigtspunkt, der er der, og det er jo lækkert om foråret. Og igen, de der rapsmarker, vi kan simpelthen ikke modstå dem. Der er den farveintensitet, der er, når solen den skinner. Aftensmaden blev tilberedt og lavet i Klosterheden. Lækkert lille sted, vi har fundet. Og så ellers afsted til Klippen, hvor vi naturligvis tager en oprydningsrunde. Og det lader til, at det er den samme, der står og smider skodder alle steder. Prøv lige at se en udsigt ind over Struer. Men vi skulle selvfølgelig opleve lidt andet også, så vi besluttede at tage en tur ned omkring Esbjerg. Det her, det var Tvinds Mølle. Og i området omkring Esbjerg, der blev vi et par dage. Der er nogle gode holdesteder, og Esbjerg er faktisk en rigtig, rigtig fin by at kunne gå tur i. Og især noget, der hedder Kaffesmeden. Gå ind og søg på ham, der er også et link nede i beskrivelsen. Det er et skønt lille sted at sidde og spise morgenmad. Den her kom vi lige omkring, der har man simpelthen lavet hul i taget til, at træet det kunne få lys og luft til at vokse. Det er da skønt. Altså i Esbjerg, der blæser det bare næsten altid, så det der med at optage noget ude i fri natur i Esbjerg, det er altså ikke nemt. Men vi fandt et lækkert sted, hvor jeg kunne sidde og arbejde lidt, og vi kunne sidde og nyde naturen. Det er et skønt sted nede ved Marbæk. Vi skulle naturligvis ud og kigge lidt på solskinnet, solnedgangen. Kommer den anden også. Her er vi på vej til Bøllingsø og overnatning på noget, der hedder Dværgebakken. Mødte de her søde heste, som rigtig gerne vil snakke. Jeg skal filme dig helt tæt på. Lørdagen blev en rimelig kort tur kilometermæssigt, men temmelig dyr, fordi Mette, hun skulle lige omkring at købe sådan et sæt i Skanderborg, som hun kunne lave til julegaver til børnebørnene. En pakkekalender, og det blev de vældig begejstret for. Men vi var også lige omkring Tim Ostebutik. Det er altså også et lækkert sted at komme, men som altid, så noget det koster, når man kommer ind sådan et sted. Og så en tur rundt om Skanderborg Sø. Der mødte vi en anden vanlifer. Og det er da altid skønt lige at kunne mødes og snakke lidt om, hvad der sker og hvad de laver.
overnatning og madlavning blev i Glusted Plantage, og med lidt gåtur rundt omkring i området. Men vi er også lige omkring Fyld Grusgrav for at teste en drone af. Halløjsa. For lang tid siden, der købte sådan en billig kinesisk drone. Nu skal vi lige se, hvordan det gik med at flyve med den. Vi er her. Der stod dronen. Så gik den i luften. Og så gjorde den sådan her. Hen over mig. Og så forsvandt den derud. Et eller andet sted. Det kan være, den flyver endnu. Ved det ikke. Det var godt, den ikke kostede mere. Efter en lille times søgning på et lukket område, så fandt jeg den faktisk. Lidt jordbær på vej hjem, og overnatning igen ude ved klimatoriet i Lemvig. Vejret blev helt fantastisk, så vi tog turen op over Thy. Uger Kirke så vi lige der, og så hele vejen op til Blokhus. Og der var sørme også nogle store motorcykler derude at køre på stranden. Det var lidt blæsende. Det var faktisk temmelig blæsende, men vejret og solen var altså bare skønt. Vi turte lidt rundt i Blokhus og var ude forbi Lykken og Lyngby Strand og Morup Kirke, og det var nogle lækre dage deroppe, og her var det altid flot. Vi fandt et fint lille sted i Kajholm Plantage, hvor vi kunne overnatte. Og næste dag var vi ude at gå på en af vandreruterne omkring området. Skønt vejr igen. Der blæste en vælte vind den der ude fra vest. Det synes jeg også, man kan se på Mette, hvor hun står her i sommertøjet og håret. Det er ved at flyve af. Men igen, rundt i området og op omkring Råbjerg Mile og rundt i Skagen og ude på Nordstranden. Og vi forsøgte faktisk at filme noget, men vi kunne intet høre overhovedet, så meget vind var der. Vi måtte da også tage hat og tørklæde på lidt senere på aftenen, fordi det blev råkoldt, som man siger. Næste dag så flyttede vi lokation til Østerstrand. Ikke det værste sted at sidde og arbejde eller tage en pause. Der kunne jeg få lov til at blive placeret der og give mig til at arbejde lidt. Og Anna Mette, hun tog på museumsturné i Drachmanns hus, Ankers hus og Skagens museum. Vi var der også lige om en god tur rundt på havnen og til en ordentlig slæbebåd kom ind for fuld hammer. Det var et lækkert sted at sidde og arbejde. Der er faktisk toilet der også. Og var der også lige ude at dyppe tæerne. Vi overnattede ved Sæby, og så var det ellers bare hjem over. En lækker lille legeplads her ved Hals, hvor vi lige skulle vente på færgen. Flot udført. Hvis I synes det her det er sjovt at kigge, eller dejligt at kigge, så følg os endelig og giv os et like. Og også meget gerne abonnere på kanalen, det hjælper os gevaldigt. Kan I have det, og vi ses senere.